Inden trivselsmålingen går i gang, skal du sikre, at alle dine medarbejdere bliver inviteret til trivselsmålingen, at de får spørgeskemaet i den form, som passer dem bedst, og at navnet på afdelingen er korrekt. På den måde sikrer du, at navnet på din rapport er rigtigt, at alle dine medarbejdere får den bedste mulighed for at besvare trivselsmålingen, og at svarprocenten derfor bliver så høj som muligt. Dermed er den rapport, du modtager efter målingen, det bedst mulige grundlag for jeres videre trivselsarbejde. Det tager ca. 5-10 minutter at tjekke oplysningerne for din enhed. I denne video fortæller vi, hvordan du skal gøre. Den 4. februar får du en mail med et link til Innovas ledervalideringssystem. Klik på linket, og så er du i gang. Du kan også vælge at videresende mailen til en anden, som du uddelegerer opgaven til. Denne person kan så tilgå systemet med dine adgangsoplysninger. Du har mulighed for at validere din afdeling frem til den 10. februar. Du kan tilgå systemet og ændre oplysningerne i hele perioden fra den 4. til den 10. februar. Har du flere afdelinger, skal du validere alle dine afdelinger. På den første side bliver du budt velkommen til systemet og kan se, hvilken enhed du skal validere. Tryk på start for at komme i gang. I næste trin præsenteres du for enhedsnavn og enhedens adresse. Enhedsnavn bliver automatisk ført ind som navnet på jeres resultatrapport. Er enhedsnavn og eller adressen derfor ikke korrekt, så vær opmærksom på at få rettet det til. Hvis du ikke er leder af enheden, så kontakt arbejdsmiljø og med. På næste side bliver du præsenteret for medarbejderne i din afdeling. Kun de medarbejdere, du kan se i systemet, deltager i trivselsmålingen. Så mangler du en eller flere medarbejdere, skal du justere dette. På de næste sider viser vi kort, hvordan du retter oplysningerne for dine medarbejdere, samt tilføjer eller sletter medarbejdere. Vær opmærksom på de regler, Hjørring Kommune har opsat for, hvem der som udgangspunkt skal deltage i målingen. Kort fortalt skal alle medarbejdere, der er ansat før 3. december, deltage. Herunder medarbejdere, som er i løntilskud, er ansat på særlige vilkår, praktikanter, elever eller ansatte på nedsat tid. Medarbejdere, der som udgangspunkt ikke skal deltage, er medarbejdere på barsel, langtidssygemeldte medarbejdere og medarbejdere, der er på orlov eller lignende. Informationer om, hvem der skal deltage, vil du ligeledes kunne se som en hjælpetekst i systemet. Hvis du vil ændre eller tilføje oplysninger for en medarbejder, der allerede er i systemet, skal du trykke på redigere. Herefter kan du ændre eller tilføje oplysninger om medarbejderens navn, valg af dataindsamlingsmetode og eventuelt e-mailadresse. Vi foretrækker elektronisk dataindsamling, hvor medarbejderne får tilsendt spørgeskemaet via mail. Men har medarbejderen ikke en personlig mailbox, enten på arbejde eller privat, så skal du vælge login. Så vil medarbejderen få tilsendt et brev med et link til hans eller hendes personlige spørgeskema. Medarbejderen kan herved besvare spørgeskemaet fra en vilkårlig PC med internetadgang. Hvis du vil tilføje en medarbejder, skal du klikke på tilføj. Derved kommer du til dette skærmbillede, hvor du bliver bedt om at udfylde oplysninger om navn, valg af dataindsamlingsmetode og eventuelt e-mailadresse. Sidste mulighed er at slette en medarbejder, som ikke længere skal deltage i målingen. F.eks. fordi medarbejderen ikke længere er i din afdeling eller ikke opfylder kriterierne for at deltage. Dette gør du ved at klikke på fjern. Som en sikkerhed kommer denne infoboks frem, hvor du bliver bedt om at bekræfte sletningen. Når du har gennemført din validering, får du en kvittering, hvor du kan se dine ændringer. Husk, at valideringen er vigtig, for at vi kan få så god og retvisende en måling som muligt, og derved sikre, at vi efterfølgende får det bedst mulige grundlag for en opfølgning, der kan gøre Hjørring Kommune til en endnu bedre arbejdsplads. Hvis du har spørgsmål til trivselsmålingen eller ledervalideringen, er du velkommen til at kontakte Innova på hjørring@innova.dk eller arbejdsmiljøkonsulent Jeanette Simonsen på jeanette.simonsen@hjørring.dk.